Så har vi startet vores studietur. Vi er på vej mod den blå lagune, hvor vi skal ud og svømme. Og skibet vi er på hedder Santa Rosa. Der er dejligt frisk herude. Det blæser godt. Her har vi kaptajnen. Så har vi foran her, hvor vi kan se horisonten herude. Og vejret er som sædvanligt fantastisk godt. Ja, udsigten. Fantastisk. Der er faktisk en oprettelse. Vi har ynglepladsen til